resultat for Lotte Svanholm Petersen og Nora på bane 2. De opnåede nummer H61,72, som er C61,03, og som er M59,31, og det giver en procent på 60,69. Værløse har en rytter med 64,48, en rytter med 64,83 og en rytter med 60,69. Rytteren, vi er på banen 1 lige nu, det er stævn nummer 44, det er Kirsten Sønborg Vej, Kisseros efter comeback 2. Rytteren, der står til klar på banen 1, det er Rikke Lund, og det er Line, der er på den Storvang og Springborg Fabriane. Nu har vi et tilbud i garanteret. Vi har fået et pastasalat til 20 kroner. Det er altså et tilbud lige, og jeg vil bede om at lige tænke næste gang, om I lige skulle over at have en pastasalat eller en sandwich til 20. Jamen, jeg mødte Nikolaj på et tidspunkt, så spurgte han, hvordan får det egentlig med den der Thomas red og alt det der. Jeg sagde til ham, den står i boks. Vi har altså et super tilbud i vores kafeterie, man kan få en pastasalat og en sandwich for kun 20 kroner. Det er altså et fænomenalt tilbud, vi har nu, og det er en forlænge. Så tag alle sammen lige kig over i kafeteriet, fordi vi har en super sandwich og en super pastasalat til både 20 år. Ja. Jeg har også et resultat på Maria Falkenhans, når der går Stilo, de opnåede 38,5 til 7,8, Michael 8,5 til Rødlighed 7,8 og en kapacitet 8,5. Det giver et resultat på 8,22. Du har sådan en kinesisk vase, glasvase. Ja. Jeg har lige tænkt det. Jeg havde så jeg har bare ikke noget på råd til, og så har vi næsten 10.000. Altså, På banen